Så vi skal hjem også. Vi skal hjem og hylde lidt. Vi skal tænke på meget. Så tager vi de der 200 afgående. Så ligger han på sofaen, og han kommer ind. Så er det lidt for at træde ham.
kom så. Og hvor er Mads henne? Look it up.